navn er Bertel Scott, og jeg kommer fra København, og jeg spiller i Copenhagen SFC. Hvor længe har du spillet floorball? Jeg er i gang på min 5. sæson nu. Og hvor på banen spiller du? Jeg spiller originalt center, men her på U19-holdet, der spiller jeg ved. Og hvad er dine ambitioner med sporten, sådan både på kort sigt, men også nogle år ude i fremtiden? Som det ser ud nu, så er jeg jo stadig en ung spiller, så jeg skal udvikle mig så meget som muligt personligt, og så spille i Copenhagen i så mange år jeg vil. På den korte bane og i den lange bane, jamen, så vil jeg selvfølgelig prøve, om det er muligt at spille på et A-landshold. Det er jo nok det største mål, der er. Og så måske også stå i en DM-finale med Copenhagen. Og hvordan tror du, det går Danmark her til VM? Jeg tror på, at vi kan overraske os som minimum blive op. Det er i hvert fald et overordnet mål. Så måske overraske puljen og så blive nummer 3 der. Og så kan vi spille om 5-6 pladsen.